vel næsten som forventet inden kamp nummer 1. Der også mødtes i pokalfinalen den første weekend i april. Der vandt Team Esbjerg med 11. Nu er det bagud med 1-0. Jone Hauser er første mål. Soleklar første valg igen i dag. I og med at Altier Reinhardt ikke er blevet klar. Super start af Odense, som virkelig får flyttet bolden hurtigt rundt. Rejstøl langt ud fra og med lidt held. Det er godt spillet. Så er Solberg med plads og med udligning. Kommer altså i anden fase. Vilde Mortens Lengstad med det lange ryg, der smadrer Odense forsvaret. Det er ikke muligt, altså nu snart snakker jo også om det her Final Four-stævne. Hvad sker der med det, når Esbjerg skal til det? Ja, Esbjerg, der hvor de skal være nu. Ja, den går på første skridt, men skyder lige på Anna Christensen. Ja, så bliver der bakket igen. Den her gang slipper Rejstad for, at Team Esbjerg kan præsentere det her formelige afslutning igen fra Abing. Rejstøl med Rejstad og med Engstad. Altså, kommer du i klemme der, så er du bare væk. Og ja, det er hende her også. Sivner Hauser. Og i Rejstad en gang til. Dansetrin. Plads til en til. Abing. Ej, Hauser byder også til sådan den her kamp. Men Hauser. Hvor skyder sig fri af Rikke Iversens finger på Odense. Og brænder. Det var ellers en rigtig, rigtig god straffekast-træning fra Anna Christensen. Er det ikke fart igen? Og det er lige på omgangshøjde. Og direkte. Bag til sin gamle store form i det seneste uger. Kommer hun derop igen, så har du en fuldt ud erstatning. Og vil de gerne have et strafkast? Nej, det tror du. Ja. To bedste hold, der mødes nu. Og så ind til Rikke Iversen. Ja, to gode aktioner fra Mette Tandborg. Først kom hun i vejen for indspil, og så sidst til Røsberg. Garp kontrafase rundt om Rikke Iversen. Det er sådan multiple choice. Og de er nødt til at komme frem til en ældre hammer, hun bold. Det er vanskeligt. Den tager Martina Tørn. Det er den slags, Odense har brug for i fraværet af, der selvom Tørn har været en kapabel afløser de seneste. Dæst afslutning fra nu, så er Anna Christensen. Og så kører de op kontrafasen med to stregspillere. Ny kæmpe redning af Martina Tørn. Sløset afslut. Og Pejsvild fra Alex sat ordentligt af. Åh, det er godt, det der. Heimdal tørret fuldstændig af elver. Her i slutspillet. Det løser Esbjerg i første omgang. Rejstad. Heimdal altså tilbage til basis. Nu er vi i gang. Fornuftig, og hun kan altså også udfordre fra distancen. Det her, det bliver mere. Altså det her hurtige spil. Ude på venstrefløj. Ja, det bliver så vildt, Mortensen, ikke? Og fem scoringer i træk nu fra Team Esbjerg. Her kommer fra et kort. Kan ikke lave om på det, Anna Christensen. Ikke. Lad os se jer. Ja, så Nora Mørk med snigeren. Kommer scoring igen fra hoften. Trækker Nora Mørk. Men hvor er Lois Abing? Ja. Hey, ja. Trine Pedersen fandt en vej. Nåede sig igennem.
ordentligt. Ja. I den her disciplin. Som har. Uden sådan at være mega i øjenfaldene, så er Rejsted bare helt almindelig god. Ja. Der er god aflevering. Sidste minut i første halvleg, hvor Odense var på 7-7. Abing op. Op på stolpen. Så giver det altså Esbjerg mulighed i stedet. Anne Tolstrup samler den op. Øj. Og brænder også. Du kan godt nå det her. Ja, de skal der afsted. Der er godt spillet. Og Dahl, der holder Odense med den første scoring på den her side af pausen. Brejstøl-scoring, der får en afretter på vejen. Elver ned og vinde duel. Og det var måske også noget, spilleren, der skulle ligge og skabe rytme. Men hun har jo det her antrit, og det indsats, som her får lidt plads, jamen, så kan hun vinde. Hvor mørk. Ja. For BD i vores optag til 37 titler af de største nationale den sæson, hvor Corona. Det er jo Helena Elva direkte og udfordrer og skaber overtal til Odense. Vi skal gøre noget mørk historien færdig. Med hvem mørk også vandt Champions League de seneste to sæsoner. Det er en god skudmulighed, Jonah Hauser tager. Irriteret Nordmørk. Først med teknisk fejl, og så med afbrænder. Først lige ud. Lærke Møller, Ben Nygaard var i gigantiske forbier. Abing finder plads. Kæmpe redning, Anna Christensen. Ja, Abing har ikke travlt med at komme hjem. Rejsted spurter op i den anden ende. Et glimrende gennembrud. Ikke har der. Godt så det. Den klemmer Havsøen. Ind. Sine dueller. Oj. Ordentligt svæv og stor tryk fra Christina Bejerstød. Den fejlede altså ikke noget som helst. Hamret. Oj, ja. Tranborg. Direkte. Og synes, hæver sit niveau stille og roligt hele tiden. Genetableret. Rejsted mod topmål. Stille og roligt tager hun bolden. Lige midt i målet. Desværre foran med 5. Lois Abing er ikke farlig. Hun er nødt til også at investere. Stort skud. Og noget af det vigtigste, Peter, han er lykkes med, er vel i virkeligheden. Det er godt været, Tony Løsset. Og bringe ud vinder-DNA ind og nedbrudt barrieren. Og taget Odense til den første titel. Det er godt spillet. God fandvættering. Ja. Som Christian Dahl. Og det var Rikke Iversen, der holdt. Hun har holdt fast i Nordmørk. Og det har Nordmørk. Løset. Han er kommet igennem. Løset på den her højre bak. Og efter min mening helt afgørende. Mange forskellige opgaver. Har ikke fået specielt meget spiltid. De begynder at kunne styre Rejstad. Kommer fine parader.
ved at blive modbevist. Den halvleg faktisk tværtimod af Nora Mørk. Der er straffekast. Ja, hun rammer jo også. Hun rammer den jo. Tørn. Ja. Havsen tilbage. Elver dumper den ind til Årdal. Godt spillet. Altså, vi har jo en håndboldkamp. Ja, godt spil. Med spil, der sidder lige i skabet. Og det tog lidt tid, indtil sådan fik nok, der skulle starte presset op. Det var enormt god tid af Morten Snængsted. Oha. Hvor man formler den sammen med Rikke Iversen op. Abing. Rufan Vettering. Noteret for en redning. Men altså, Rejstad kan ikke. Hun kan ikke komme forbi mere. Det er det, og hun har kræfter. Øj, Elver, det er godt lavet. Så er guld med Brejstøl. Ui, for en timing. Det er snart nogen, der vil sige fire skridt. Hvad siger du? Jeg tror kun tre. Rejstad lige på tørn, Odense. Og Odense ikke uheldig. Abing. Og det her, det var han altså også ind på. Hun er nødt til at løse det skud, Lois Abing. Og det er jo altså et Esbjerg-hold, som er gået i stå. Og Bormann banker bolden ind. Ej, men der er så tæt på hovedet. Ja, hvis den strejfer. Abing. Christensen er tilbage. Og skal ikke nyde noget af at forsøge sig mod topmål. Elver udfordrer. Kommer meget bredt. Nej, nej. Og får ingenting. Nej. Anna Christensen. Tørn med redning. Han har jo altså også spillet sig op. Så vil han kalde det her en voldfed finale. Elver løser det ind på højre bak. Og brænder på Anna Christensen. Igen af Anna Christensen. Kirkely ved at straffekast. Den holder uden til inden. Årdal med reducering. Sidst et minut igen. To et Blue Water Dog i Esbjerg. At imponerende. Men sikke en finale det her. Det endte med at blive Peter og hatten af. Defensivt stod de godt. At jamen, de fik jo fat. Rejstad kunne ikke. Nora Mørk lavede mange fejl. Et halvt år før tid hentede Anna Christensen. Jeg er fuldstændig enig. Kirkely og Odenses fortjeneste, fordi de bed sig fast. Team Esbjerg bare et point i den kamp, så er de dansk mester. Der hedder førerhunden i det her selskab, Team Esbjerg.